Hej og velkommen til part 2 af min lille tutorial. I det her part, der vil jeg gerne vise jer hvordan I laver købezone til de forskellige spawns her til at se til. Jeg skal lige vende ham, så jeg gerne vil have vise jer i sidste episode, hvordan man gjorde. Eller part. Der. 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 Jeg glemte forresten i sidste episode at sige, hvordan man kommer ind og tester sit map. Så det forviser jeg også her, hvordan man gør. Sådan der. Der er vi her. Der. Terrorist. Sådan der. Jeg er lige hurtigt min spawn her. Og ikke sådan der, jo. Sådan der, sådan der. Sådan. Så har vi sådan to flotte spawn points der. Så går vi ind i browse herover i højre side. Skriver vi går ned i filter og skriver trigger. Der. Og så sætter vi en boks, eller bygger vi sådan en firkant uden om vores spillere her. Der hvor vi gerne vil have vores købezone, og vi siger okay, den skal være sådan der. Så de skal bare stå inde i den. Så klikker vi Ctrl T. Så skal vi skrive func underscore by zone. Så team number. Det tager vi, fordi det er counterterrorister, så laver vi den op til counterterrorist. Og sådan der, så kan de købe derinde. Så holder vi shiften og kopierer den derhen. Eller vi kan også lave en ny, men jeg vælger bare at køre den derhen. Shifter den, det viser også, hvordan man kopierede sidst. Så tager vi bare og laver deres team number op til terrorist, fordi det er terrorister. Så kan de købe de to her. Ja. Så nu vil vi gerne ind og prøve vores map. Men hvis vi går ind nu, så er det bare sort. Alt er bare sort. Bortset fra det her, men hvis man kigger rundt, så bliver det helt mærkeligt på en skærm. Så vi vil gerne lige gå ind i browse, ned i filteret og skrive skybox. Så scroller vi helt ned i bunden, til vi finder den, der hedder skybox, den lå her. Så tager vi kører hele vejen rundt om vores bane. Det bygger den lige lidt højere end banen. Så går vi op i tools, make hello. Skriver minus 32. Så kan I se, så er den lige blevet hul herinde i. Og nu er det sådan skyer over det hele. Så nu kan vi være herinde. Og ved at prøve ens map, så klikker man F9. Kommer der sådan en op her. Og jeres, den står nok i normal, fast. Det kan den godt, men så er der nogle detaljer, der ikke kommer med, når I får bygget videre. Så jeg vil råde jer til at klikke på normal, og den der HDR, den skal være slået til. OK. Lad bare lige den load. Ja, jeg ved ikke, og jeg tror ikke, I kan se. Så jeg prøver lige 2 sekunder. Kom. Sådan der. Så fik jeg lige fikset det. Men nu kan I se, at vi er in-game i vores lille map her. Og hvis jeg går her, så kan jeg købe. Ved at klikke B her. Der er min købknap til. Og herover, hvis jeg klikker B over herover de andre spawn, der kan jeg ikke købe. Du er ikke en købzone. Og lige godt omvendt, ikke?
det er så vores lille bane, den her. Og I kan se, der hvor jeg satte den, der kan de komme ud over, det er en verden nu, den her. Så det var sådan, man lavede købzoner og sådan. En sidste ting, jeg synes, der hører med til det her, det er bombezoner. Så noterende, de starter ikke med en bombe nu. Kan de prøve at starte med ting. Så vil jeg starte med en bombe nu, jo normalt, ikke? Men det gør jeg ikke, fordi vi ikke har nogen bombezone med. Så jeg vil lige prøve at lave en bombezone. Så vi ses, når jeg kommer ud af spillet. Så er jeg lige kommet ud af spillet. Og nu skal vi så bygge vores lille bombezone. Så det vi gør, I kan bare... Nej, jeg viser det fra starten af. Det I gør, I bygger... Nej, I går ind i browse igen her. Trigger. Den skal man stort set bruge til alt, man skal programmere om herinde. Så jeg vælger at sætte min herover, min bombezone der. Og så klikker jeg Ctrl T, skriver func underscore bomb target anvend. Og der skal man ikke lave noget til. Det er kun hvis man vil have alle mulige mærkelige ting slået til den. Og det gider vi jo ikke. Så den skal bare blive stående der. Noget smart noget, sådan så man kan se det ind i en map, det man gør. Man klikker browse, så skriver man bomb. Så kan man ligesom få sådan nogle op, og så klikker man på den skydeskive dernede på en kant der. Og så sætter man sådan en. Så kommer der lige sådan en B op her, og så kan man lige se det. Det synes jeg skulle være ret smart. Fordi lige da jeg skulle have blod og sådan noget rundt omkring, skal vi prøve blot, så sad jeg og byggede det som om det var en klods, og helt den mindste. Så fandt jeg sgu ud af, at man lige kunne gøre sådan her. Bum, så er vi blod. Sko. Og der kan I have lige så meget i det her. Men selvfølgelig nu mere større bliver jeres map jo. Det er selvfølgelig rigtigt. Men jeg synes lige vi skulle gå ind og prøve map igen. Så vi ses derinde. Vi gør det bare på samme måde. Sådan. Så er jeg inde i mit map igen. Det kan være, at jeg lige skulle starte. I kan se, der er blod. Skal vi simpelthen se, der er B. Der er ikke noget bombefalder nu. Så hvis jeg går på T nu, man burde gerne starte med en bombe nu. Det er næsten også 100 på, man gør. Og det gør vi. Lækkert. Kan I se, vi kan ikke plante her. Bum. Og I kan se, hvis man kigger op på kortet her oppe i hjørnet. Og den viser, der er A. Okay, vi kommer nærmere på en. Her. Nu har vi godt nok sat et B-tegn, det kan man så gå ind og rette, men altså. Bum. Så har vi et bombested. Skidesmart. Ret simpelt, men det var så det jeg ville vise jer i den her lille episode. Det samme som jeg sagde i sidste video. Hvis I har nogle spørgsmål eller noget, så kommer jeg bare med dem. Så vil jeg se om jeg ikke burde kunne svare på dem. Det burde jeg gerne kunne. Men vi ses for denne her, og tak fordi I så med. Hej hej.